Hey, jetpiloten er en papegøje. Det blæser helt vildt. Ham her bliver svinget rundt, men stormvejr er bange for geparder, så alle kommer godt hjem. Lige rette tid til den store kæledyrsfest. Så mange kæledyr og så mange historier. Ny Littlest Pet Shop Jet med 4 kæledyr, flotte møbler og plads til de gode historier. Så er der fest, og alle kæledyrene er klædt på til at blive set. Det nye Littlest Pet Shop Backstage Set.